jeg står stadigvæk her i værkstedet og roder med det her skrammel. Af en eller anden mærkelig grund, så kunne jeg bare ikke få det til at virke, da jeg fik det samlet. Okay, så fandt man lige hagen ved at bruge genbrugsting. Ja. Ja, jeg har gjort det igen. Taget noget mere skrammel med hjem til værkstedet. Selvom jeg godt nok har sagt mange gange, at nu er det slut med at samle mere lort hjem til værkstedet. Men nu hvis man lige kommer forbi et eller andet, som der er en rigtig, rigtig, rigtig god chance for, at man kan bruge til et eller andet, så skal man jo, lad os sige, næst gå forbi sig en ting, jo vel? Nej. Og hvad har jeg så fået i dag? Den er det med søg, hva'? En, hvad jeg vil sige, lille bitte gearmotor, fordi at motoren her er sådan set ikke ret meget større end min hånd. Ja. Og som altid, så ved jeg ikke, om den virker, den der. Og jeg er faktisk rigtig meget i tvivl, om den virker, den der. Så nu vil jeg lige tænke mig om rigtig mange gange, inden jeg prøver at sætte strøm til den der. Ja. Det, som jeg altid plejer at gøre, når jeg roder med sådan en skrammel her, det er jo som det første at pille det her dæksel af klemmekassen. Som jeg også har vist nogle gange før, hvis ellers jeg kan løsne de der skruer der. Men nu ser den ikke sådan helt vildt tosset ud, den her, så nu håber jeg på, at det lykkes for mig at have den her. Den her gik faktisk ind sådan rimelig nem. Nu så bare lige håbe på, at den anden den så også gør det, fordi at, så kan jeg nemt komme til at kigge ned i den her for at se, om at det ser helt træls ud hernede, inden jeg begynder at lege med noget mere. Mm-hmm. Sådan lige umiddelbart, så ser det faktisk rigtig fint ud herinde i. Men nu lader jeg så i dag prøve at tjekke den her på en anden måde, end jeg har gjort før. Nogle gange så tjekker jeg mig hurtigt, så sætter jeg bare strøm til, om det virker. Men i dag så vil jeg gøre en ting for at være sådan rimelig sikker på, at det ikke siger bang eller noget, når at jeg sætter strøm til det her fis her. Og det som jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at lave nogle målinger på den her motor her. For ligesom at finde ud af, om jeg tror, at den virker. Og for dem, som ikke sådan helt vildt ved meget om sådan nogle elmotorer der, så kan jeg så lige fortælle lidt om det. Fordi jeg ved lidt om det. Jeg er ikke sådan helt vild ekspert, for ja, nu er jeg ikke elektriker eller sådan noget, men sådan en motor, den er bygget op på den måde, at der ligger sådan nogle, det man kalder for viklinger inde i. Der ligger tre af sådan nogle viklinger. Sådan nogle tynde kovretråde, som er viklet sammen i sådan nogle fætter, sådan det bliver ligesom sådan en spoleting. Og det der så sker, når man sætter strøm til sådan en fætter der, det er at sådan, at inde i den her runde klump, som sidder herhen, ja, den her runde fætter her, der så bliver der sådan en magnetfelt indeni, og det gør så, at motoraksen den kommer til at dreje rundt. Men, nu hvis der er et eller andet galt inde i den der skide motor, om nu hvis der har været en vand inde i den, eller der er sket et eller andet med de der viklinger, som lige er kortsluttet, så hvis jeg prøver at sætte strøm til den, så vil det måske sige bang eller et eller andet. Og det vil jeg så lige forsøge med sådan, og måle mig ud af det der. Nu har jeg ikke sådan et helt rigtigt målerbræt til at gøre det med, fordi nu hvis man skal være helt 100 god, så skal man have sådan noget, man kalder for en mækker. Det er sådan en fætter, man kan sætte på, og så kan man køre meget stærk strøm igennem de der vindinger der, og så kan man så få et eller andet udslag, en måling, som så gør, at når man så aflæser det, så kan man finde, om der er noget galt med den. Jeg har prøvet at bruge sådan en for, det er nogen lyn med mand over sin, og eftersom jeg ikke har sådan en, så vil jeg bruge noget andet, for jeg har sådan et lidt godt måleinstrument, for så vil jeg bare lave sådan en gennemgangstest af den. Men det allerførste, jeg så skal have gjort, det er, at jeg skal have pillet den der bro af, som ligger her, for ellers så kan jeg ikke lave min måling. Nu har jeg så afmonteret hele møget her, for at man bedre kan se noget her. Man behøver sikkert til de her ledninger af, med mindre man ved, at det kan kortslutte i den anden. Nu hvis der er en kortslutning på kabel, så kan jeg få et problem. Og det, som jeg meget gerne skulle finde ud af nu, det er, at jeg skal måle gennemgangen på dem her. Og nu kan jeg så se på den her, der er lavet så smart, at det er nemt at finde ud af,
hvad for nogle af de her, som skal høre sammen? Fordi hvis vi tager den her nede i hjørnet her, det er nok ikke så nemt at se, der er sådan en rød streg på ledningen her, og så er der på den ledning, som går til den terminal herover, der er der også en rød streg på. Så de to her burde høre sammen, så jeg kun kan måle gennemgang mellem de to her. Og så har vi den der, den er der en grøn streg på, og den hører til den herover, og så den her er der så ikke nogen streg på, men den hører så sammen med den derover. Så nu burde jeg, hvis ellers det her det virker, at kunne måle gennemgang imellem de her to. Det kan jeg også. Kan jeg så måle gennemgang med den her? Det kan jeg ikke. Og jeg kan heller ikke på den her. Bare så vi har prøvet den her. Og, upsi. Der kan jeg også måle gennemgang mellem den der. Heller ikke til den der. Heller ikke til den der. Og så skal vi så have ham herovre. Dyt. Og det ser jeg faktisk egentlig rigtig godt ud i det her. Ja, nu kan I selvfølgelig ikke se, hvad min målelse siger, men en anden ting, som man også kan tjekke, det er, at nu hvis jeg måler for det her ben, og så er den skrue, som sidder her, hvilket er min jordforbindelse, så har jeg altså også et lille problem, hvis jeg kan måle gennemgang imellem de her tre, og så den her. Jeg kan altså lige prøve at se, om jeg kan på den her. Her kan jeg ikke måle noget. Her kan jeg heller ikke måle noget. Her kan jeg heller ikke måle noget. Det betyder så, at det her skrammel her burde virke. Nu er jeg lige blevet enig med mig selv om, at jeg vil lave en ting i dag, som jeg skulle have gjort i lang tid. Lige til at teste den der gearmos med dig. Ja, fordi at jeg har fundet nogle ting frem her på bordet. Fordi at jeg har nemlig fundet et stykke gummikabel her, hvor der sidder et handstik på. Og så har jeg fundet et hundstik, og så et handstik mere. Fordi at nu er meningen så, at jeg vil tage det her handstik her, og se på det her kabel her, som hører til gearmotoren. Og så har jeg så fundet sådan en sikkerhedsafbryder her, fordi at nu vil jeg nemlig lige lave sådan en fætter, sådan at jeg kan få to kabler op i den her, hvor den ene så har et handstik på, og den anden har et hundstik på, som jeg så kan sætte på mit forlængerkabel, og så sætte gearmotoren til den anden, så jeg kan stå og tænde og slukke den på den her kontakt, i stedet for det, som jeg plejer at gøre, med at stå og mukke med og sætte stikkene sammen, og så trække dem ud igen. Det synes jeg måske er lidt smart, og det burde ikke tage ret lang tid at lave det. Og det gider jeg ikke vise, så det hopper jeg lige over. Okay, så fandt man lige hagen ved at bruge genbrugsting. Ja, fordi at nu er det kommet sammen rimelig godt på vej her. Ja, fordi at nu har jeg fået stikket sat på min gearmotor, som ligger her, og jeg har fået sat ledningen i min sikkerhedsafbryder, den anden ledning også kom i. Her, nu skulle jeg så bare lige have det her stik sat på den ledning her. Nu har jeg så bare lige fundet ud af, den her lille bitte skrue, som sidder i det her stik her, er temmelig meget rusten ved den der lille møtrik. Så kan det en ondt lyn med at skrue den ud. Man ikke, at man kan fikse det på en eller anden måde. Fordi at jeg har desværre ikke andre af de der hundstik der. Øv! Det er faktisk sådan lige før, at jeg fortryder, at jeg fik den her geniale idé med at lave det her i dag. Fordi at nu har jeg ikke brugt mindre end snart hele time på at stå og rode med det her skrammel. Og nu fik jeg da stikket skilt ad. Og så også fundet ud af, at den ene af de skruer herinde inde i stikket her er heller ikke særlig gode. Nu skal jeg bare lige have fundet ud af kringle det her sammen. Så er vi klar! Så er det blevet sådan godt og vel efter aftensmadstid. Klokken er 10:08. Og jeg står stadigvæk her på værkstedet og roder med det her skrammel. Fordi at, som jeg sagde lige før, så var det vist nok ikke lige i dag, jeg skulle have givet mig til at lave den der dingenøje der, som jeg synes var så smart, fordi at af en eller anden mærkelig grund, så kunne jeg bare ikke få det til at virke, da jeg fik det samlet. Og jeg forstår ikke lige, hvad det er, at der er gået galt. Fordi at først fik jeg det hele samlet, og så der er jeg så koblet den der gearmotor til, som står hernede på gulvet. Den der, som jeg har råbt med før. Så stod den bare brummet så sjovt, ligesom den manglede en fase. Så tænkte jeg, hvorfor det? Fordi det burde ellers have virket, det der. Og så tænkte jeg, det er måske det der sidste stik, der du stod og rodet med. Ja. Som ellers har fået lavet sådan en fin reparation på her med sådan en bitte skrue her igennem, sådan det er jo rigtig fint. Ja. Så skifter jeg den ud med den, som vi har her. Sådan et V-stik, fordi at, det var lige den, jeg havde. Jeg havde ikke flere de andre. Så samler jeg det. Og så fik jeg samme resultat, så tænkte jeg, det fatter jeg ikke en meter af det her. Så på et tidspunkt, så kom jeg i tanke om,
så er det nok den, der er det galt med. Så derfor, så sætter jeg sådan en anden en på dem her. Resultatet var stadigvæk det samme. Så til allersidst, så stjæl jeg så det her stik, for den giver motor dernede, og sæt den på. Og nu har jeg fået det til at virke. Men jeg fatter ikke, hvorfor den her ikke dur, fordi hvad pokker kan det gå galt i sådan en stik her? Det forstår jeg ikke lige helt, for den ser sådan rimelig fin ud. Bare lige bortset for, at den er lidt irret på et par ben, men det burde ikke være problem, fordi der må jeg tog ledningerne ud, så... Så det er fint nok ud af, hvor skruen har siddet og sådan noget. Så nu er vi langt om længe kommet til det spændende. Ja! For at se, om den der, den virker. Så fik jeg lige ryddet op på bordet også. Ja. Og nu hvis ellers lige at have mulighed for det, så skulle der sådan næsten til nærmest komme en trommesolo nu. Eftersom at jeg er ved at være lidt irriteret på alt det her skrammel her. Men nu skal vi dæmme se, om det der skidt, der det virker. Den kører faktisk rigtig godt, den der. Ja. Og nu hvis der er nogen, der skulle finde på at sige det, eller skrive det, eller noget, så ved jeg godt, man ikke må bruge sådan en her til start og stop, fordi at det er en sikkerhedsafbryder, men det er jeg sådan set fuldstændig ligeglad med. Ja. Nu tænker I sikkert alle sammen, hvad skal du så bruge den der fine gearmotor til? Eller skal du overhovedet bruge den til noget? Skal du bare have den til at stå og samle støv? Og meningen er faktisk, at den ikke skal stå og samle støv, den her. Fordi meningen er faktisk, at jeg skal bruge den til et eller andet. Og jeg har også noget, som hører sammen med den der. Ja. Men det får jeg se på en anden film på et eller andet tidspunkt. Og nu gider jeg i hvert fald ikke mere i dag, fordi nu tror jeg lige, at jeg vil lige lave en par kopper kaffe. Og så lige sætte mig lidt på sofaen og slappe af. Så det var det. Ja. Yeah.